Kernebevidsthed, følelsernes ordbog. Forestil dig, at du i dig har denne følelsernes ordbog, din ordbog. Der, hvor hele dit følelsesregister er skrevet ind. Og under hver en følelse, du har, er der gjort et notat. Et notat, der omhandler, hvordan oplever jeg denne følelse? Hvordan er min reaktion på denne følelse? Hvordan bør jeg reagere? Og det er jo en erkendelse af, at det hele hænger sammen i tanker, i følelser og i nervesystem. Det er i denne følelsernes ordbog, at du skriver ind dine oplevelser, dine erfaringer, og hvad den passende reaktion den er. Og det er derfra, at det hele leves ud fra i et større eller mindre omfang. Forestil dig nu, at nogen har skrevet i din følelsernes ordbog. Forestil dig, at de har gjort et notat under, lad os eksempelvis sige, kærlighedsfølelsen. At når du oplever den kærlighed komme til dig, reagerer du med mistro. Det er skrevet som et lille notat under selve følelsen. Eller et andet sted, når folk viser dig tillid, står der under følelsen som notat, væk uro. Eller et tredje eksempel kunne være, at når du oplever indre ro, fred og frihed til at være dig, så er noget i uorden. Det kan være det slags notater, der er gjort i din følelsesordbog. Forestil dig nu, at nogen har skrevet i din ordbog. Forestil dig, at de har skrevet både før du blev født, inden du selv var i stand til at sortere i noget af det. Forestil dig situationer, der bliver skrevet ind, at du ikke havde en indflydelse på, står også i denne ordbog, din følelsernes ordbog. Det er jo alt sammen et interessant koncept, at nu kan vi vidne om det og erkende det. Men hvad der er endnu mere interessant, det er din evne til at gå ind i dig selv og kunne redigere disse notater. At du med egne evner og kraft kan transformere og renskrive det, der er korrekt i din indre følelsesmæssige ordbog, så den bliver up to date og i overensstemmelse med, hvad der lige netop er dig. Hvad oplevelse ønsker du at have? Hvad reaktion er 100% i overensstemmelse, både med dit fysiske liv her og nu, men også med dit højere selv, dit indre jeg. Her har jeg jo lige taget hul på, at selve følelsernes ordbog arbejder ud for treenighedens princip på det plan, tanke, nervesystem og følelsesregister, men det arbejder også på et langt højere treenighedsprincip. Det er jo alt sammen her en del af kurset Kernebevidsthed, kommer op til efteråret, 2 forløb og et 3-dages speedkursus. Rasmus R. Kjær, jeg ønsker dig en rigtig fantastisk dag. Hej.